Hej, det er Martin fra Autofrontal. I den her video vil jeg vise, hvordan I opretter en sag til vores hotline-team hos Elektropartner og komme med tips til, hvad I kan gøre som værksted, for at vi hurtigst muligt får løst problemerne sammen. Elektropartner, de har ydet hotline-support siden år 2000. Den består i dag af op til 19 medarbejdere, hvoraf de 12 af dem, de er 100% på hotline hver dag. Jesper Fransen, det er vores teamleder i hotline. Og hans team, det består i dag af forskellige slags teknikere med hver deres specialer. Det kunne fx være specialister inden for diesel, gearkasse, aircondition eller måske mærkespecialist. Men fælles for dem alle, det er, at de alle sammen har arbejdet som mekanikere før, så de ved præcis, hvad det er for en hjælp, du har brug for ude på værkstedet. Prøv at tænke tilbage på sidste gang, du havde en svær fejl, som du løste. Tænk på, hvor mange ting du lærte på den her ene sag, og hvor god erfaring det gav dig. De her gutter, de har mere end 20 sager hver dag, så det giver dem en enorm erfaringsdatabase at huske tilbage på, når de skal hjælpe jer ud på værkstederne med at løse problemerne. Vi har flere medarbejdere i hotline, som har både 10 og 20 års erfaring i hotline support. Ja, vi har faktisk Ivan, han har mere end 30 års erfaring på det. Så der er god hjælp at hente her. Men hvis I vil i kontakt med dem, så er der kun én vej, og det er igennem Autofrontal. Så skal vi ikke se, hvordan I gør det. Det første, vi skal gøre, når vi har åbnet Autofrontal, det er at vælge den bil, som vi ønsker at stille et spørgsmål på. Og det kan I gøre ved at indtaste nummerpladen i det her felt. På den måde så får ham hotline supporteren, som tager sagen, han får automatisk alle bilens data med over, når I har identificeret bilen i Autofrontal. Hvis I ikke har et nummerplade, så er I nødt til at vælge bilen manuelt herude. Og der vil vi gerne have, at I skriver stelnummeret i jeres hotline-sag, hvis ikke I har et registreringsnummer. Når I har valgt den bil, som I ønsker at stille spørgsmål på, så går I i hotline, I trykker ny sag, og så vælger I bilteknisk spørgsmål. Herefter skal I vælge den kategori, som jeres spørgsmål drejer sig om, og det er vigtigt for, at den rette mand han tager opgaven. Vi kunne prøve at tage ABS for eksempel. Så skal I så vælge, hvem på værkstedet, som stiller spørgsmål, fordi der kan være mange brugere, og derfor så er det vigtigt, at vi ved, hvem det er, der spørger, hvis vi skal have fat i jer. Og hvis ikke I er på listen herinde første gang, så er I nødt til at redigere personliste, og så oprette ny. I taster jeres navn, og så jeres telefonnummer. Og her er det rigtig vigtigt, at det er jeres direkte telefonnummer. Så hvis vores hotline supporter han skal spørge jer om noget for at svare på jeres spørgsmål, så kan han få fat i jeres direkte nummer, og altså ikke en omstilling eller et hovednummer til firmaet, sådan at vores hotline supporter han skal sidde og vente, og måske ikke kan træffe jer. Så det er vigtigt med jeres direkte telefonnummer. I kan herefter vælge, om I vil oplyse jeres e-mail, og det skal primært bruges til, at vi kan advisere jer på sms og e-mail, når vores hotline supporter har besvaret jeres spørgsmål. Så I behøver således ikke at gå og holde øje med Autofrontal, hvornår der kommer svar på spørgsmålet. I vil få en sms eller e-mail, lige så snart der er et svar. Vi trykker gem ændring. Nu har vi så valgt, hvem det er på værkstedet, som ønsker at stille et spørgsmål. I har tastet jeres direkte nummer ind, og det næste I så kan vælge, det er, om I ønsker at blive ringet op. Det kan fx være, at det er noget, som kræver en lang forklaring, og derfor er svært at forklare på skrift. Og hvis I klikker på det her felt, ja, så bliver vores hotline supporter gjort opmærksom på, at I ønsker at blive ringet op. Det næste I så kan gøre, det er at vedhæfte en fil til hotline-sagen. Filen den bliver synlig for vores hotline supporter, og det kan være en stor hjælp til at lave en præcis diagnose sammen med jer. Det kunne fx være et billede, men endnu bedre, så kan det være en komplet fejlkodeudlæsning på bilen, som I ønsker at stille spørgsmål på. Og lige så snart vi har med elektriske fejl eller fejlkoder, så vil vi gerne have, at I gør det til en vane og vedhæft komplet fejlkodeudlæsning. Og når I så vil tilføje en fil, så trykker I tilføj, og så skal I så finde det sted på jeres PC, hvor I har gemt den fil, som I ønsker at tilføje. I skal nu skrive i feltet her, hvad det er, I ønsker hjælp til. I skal skrive, hvilke fejl I selv har observeret på bilen, og hvilke kundeanker der måske er. Bagefter så skal I skrive, hvad har I indtil videre kontrolleret, og hvad har I målt undervejs. Så skal I have fejlkodeudskrift vedhæftet, hvis det er relevant selvfølgelig. Og det er altså ikke nok at skrive, at bilen har fejl på gasbæltet. Nej, så får I svar tilbage på hotline. Vi vil gerne vide, hvad fejlkoden hedder, så vi kan vurdere, om det er elektrisk eller mekanisk for eksempel. Så vi skal have fejlkoden, hvis det er relevant. Eller endnu bedre, en komplet fejlkodeudskrift. Bagefter så har I måske udskiftet nogle dele, og det har ikke hjulpet, og så ønsker I så hjælp med diagnosen herfra. Så mange som muligt detaljer med i jeres første besvarelser,
det vil sikre, at den her hotline-sag, den ikke ender op i 10-20 chats, men vi måske kan få løst sagen allerede på 2 eller 3 chats frem og tilbage. Så jo flere detaljer, jo hurtigere svar fra vores hotline. Sidst så trykker I advisere på sms eller mail, hvis I vil have det. Så får I en besked i lommen på sms, når vi har besvaret jeres spørgsmål. Og I trykker så et send, og vi vil behandle jeres sag så hurtigt som muligt. I kan lige for sjov prøve at se, hvordan det ser ud inden for hotline-center, når I har stillet et spørgsmål. Så de har altså en lang liste med sager, den kan være meget længere end det her. De kan se, hvornår spørgsmålet er blevet stillet, hvem har stillet den, måske hvilken hotline-supporter har sagen. Og så kan de se, hvilken kategori det drejer sig om, bilmodel, og så lige starten på jeres spørgsmål. Herefter så klikker de så ind på sagen og kan læse hele jeres spørgsmål og se jeres filer, I har vedhæftet. Inden vi slutter af, så husk på, at en hotline, det er en hjælp, når I selv forgæves har forsøgt at finde fejl. I har altså gjort alt, hvad I kunne, men I har brug for hjælp for at komme videre i jeres diagnose. Vores hotline-team, de er lige så interesseret i at løse fejlen hurtigst muligt, som I er. Så små ting, som f.eks. at vedhæfte en komplet fejlkodeudlæsning fra testeren af, og skrive en fyldestgørende forklaring på, hvad I har observeret af fejl, det er altså de små ting, der gør, at sagen bliver behandlet hurtigst muligt, til fordel for begge parter. Og hver hotline-ticket, den har jo også en værdi på 140 kroner, så brug det med omtanke. Så det er altså ikke første led i jeres fejlsøgning. Så når I får en bil ind i morgen med nogle kundeanker, ja, så behøver I altså ikke at skrive ind, før I har bilen på værkstedet, I har konstateret kundeankerne eventuelt udlæst fejlkoderne. Så kan I skrive ind til os, og så skal vi hjælpe jer det bedste, vi kan. I kan finde vejledninger til at lave komplet fejlkodeudlæsning på Texa og Delphi, nederst i videobeskrivelsen eller på vores hjemmeside. Tak fordi I så med, og på gensyn.